Hen imod slutningen af havesæsonen anbefaler vi, at du opbevarer din gardener, robotplæneklipper, opladeren og strømforsyningen på et tørt, frost- og støvfrit sted. For at beskytte kablerne imod oxidation, fjernes tilslutningsklemmerne, og kablet sættes i en af disse forbindere. Disse indeholder fedt og beskytter imod fugt, som beskadiger kabelenderne. Som supplement til denne video finder du yderligere detaljerede oplysninger i brugsvejledningen. Du kan også finde aktuelle oplysninger under nyheder på Gardenas hjemmeside www.gardena.dk.